Hej, jeg hedder Sara. Og hej, jeg hedder Astrid. Og i dag skal vi lave Oreo-pandekager. Det vi skal bruge til Oreo-pandekager er Oreo, så skal vi bruge en stavblender, så skal vi bruge en skål, og så skal vi bruge noget mælk. Så skal vi bruge bagepulver, et æg og en teske. Det første man gør, det er at putte sin 6 Oreo ned i skålen, og så stavblende det. Det sprøjter. Det lyder sådan. Det skal smuldre. Ja, der ligger stumper. Smukt. Det ser faktisk ret sejt ud. Det er lækkert. Det er Det kakao. ligner jord, synes jeg. Det er faktisk ret flot. Så bare putte den der i. Jeg kan lige overvaske hænderne. Ej, det ser egentlig lækkert ud. Det dufter Oreo. Ja. Det ser faktisk ret lækkert ud. Det ligner sådan noget chokolademus. Jeg skal lige se. Stop. Så kan jeg røre samtidig. Og man skal huske, det skal jo have den samme konsistens som en normal, ikke så det prøver, som en normal pandekage. Nu skal vi så have noget bagepulver i, og der skal man bare have sådan en kvart teske. Det skal virkelig være lidt, fordi at når der ikke er så meget arbejde. Så det skal ikke være det store. Sådan her. Ja. Nu har vi lige smeltet noget smør på panden, bare helt normal margarine, og så skal vi så til at putte vores Oreo dej på. Og vi laver også nogle små snacks Oreo pandekager, så ja. Er du klar, Astrid? Ja. Skal du huske, hvor vi startede? Men jeg starter, vi starter. Altså, de hører ikke mere over det. Jeg kan højst være 4 på. Den der tror jeg også, du kan tage nu, fordi den er lidt mindre. Ja, nu er pandekagerne så færdige. Vi fik lavet 12 stykker ud af den portion, så det er faktisk ret mange, altså vi brugte til det. Men nu har vi så fundet noget syltetøj frem med noget krømmel, fordi de er lidt kedelige at kigge på, og så vil vi så prøve at smage dem. Så ja. Jeg tror jeg først, jeg smager en bare uden noget på, for at se, hvordan det smager. Det er en pandekage. Ej, det smager helt vildt godt. Okay. Det smager helt Det vildt smager godt. faktisk allerede godt. Fordi det smager rigtig godt. Ja. Den der kunne jeg godt bare have med i bombehappen. Det smager er ligesom en chokoladepandekage, bare 1000 gange bedre end chokolade. Ja. Ikke farve, yay. Tager lige en til. Jeg har sådan en lille sandwich-ting. Karl, vil du lige prøve at smage noget? Ja. Okay, hvad er der i? Det er Oreo. Okay. Hvad smager det her? Det smager vildt godt. Det ved jeg. Det ved godt. Smager det godt? Ja. Det synes vi skulle også gøre. Det var faktisk virkelig let at lave. Ja. Det var bare sådan, ja. Altså, det er ligesom normale pandekager, bare meget mindre, så det tager 1 minut, altså for sådan en her, både med vending og alt det der. Det tager virkelig lidt tid, fordi ja. Ja, hvis der lige kommer hjem fra skole, skal du lige lave sådan en der. Hvis man er lidt sukkersulten. Må jeg lige finde ud af den? Så godt.